Cắt thì cắt. Cắt. Đây là og jeg sagde morgenmad, Mathias. Ja, hvor fedt. Jeg kunne lige så godt gøre mig lidt nyttig. Nej, hvor godt. Og jeg har faktisk også købt på egen vej, men dem det er ikke nu. Jeg har fået den her. Så skyder du din krav. Yes. Men er vi enige om, at hvis bøndemanden han har... Men de stopper med at køre. Du kan godt se, det der med duerne, det kan godt blive alvorligt. Jo, der er mange duer. Ja. Der er helt mange duer. De kommer dejligt lavt. Jamen dem skal vi jo helst også have til at køre rundt. Ja. Og ned i opstillingen. Ja, ja. Så vi skyder dem i opstillingen. Ja. Yes. Ikke fordi vi kan sagtens skyde overflyver og alt muligt andet, det er fint nok. Jamen vi skal gøre det så nemt som muligt, jo ikke? Jamen det er jo jagten. Effektivt som muligt. Det er jo jagten i det. Ja. Det er jo det der med, kan vi gøre noget, så de kommer ind. Ja. Forstår du hvad jeg mener? Ja. Det er jo ligesom at skyde gæs på overfløj, det synes jeg heller ikke er lige så sjovt. Nej, det er da meget sjovt det andet. Mm. Så rammer man jo altså også flere. Hvorfor faldt den ikke ned? Sådan. Der virkede den. Jeg holdt begge øjne åbne. Klar. Den er begge to, ikke? Okay. Ja, kan du lige gå ud og sætte? Ja, jeg tager lige sådan her. Den anden. Lige så her fint, så jeg henter os uden. Den er lige foran 1000 nu. Ej, altså. Det er noget lort at lave. Thank you.
gammel trold. Er du klar? Den er lige derude. Kan du ikke se den? Kom den der. Hvad er du gjort? Pepsi! Pepsi! Altså, de er jo kommet til lokkerne. De er lige så